Forsøg med ostløbe. Formålet var at undersøge, hvordan forskellige mængder af ostløbe, altså enzym, påvirker produktionen af ost. Fremgangsmåden var, at man tog 5 reagensglas med 10 ml mælk i, som var varmet op til 50 grader i et vandbad. Fordi det er den temperatur, hvor enzymet arbejder bedst. Man tog så 5 finpinpetter, som var indstillet til enten 0,01, 0,05, 0,1, 0,5 eller 1 mm. Så tog man så enzymet op i de forskellige finpipetter, og tog man tid på, hvor lang tid det tog for enzymet at omdanne al mælken til ost. Vores hypotese lød på, at jo mere enzym man tilfører mælken, jo kortere tid vil det også tage at producere. Resultater på grafen. Y-aksen det er, hvor lang tid det tog for osten at blive produceret, og x-aksen er den mængde enzym, som blev kommet i mælken. Som man kan se, så tager det kortere tid for 1 ml enzym at omdanne 10 ml mælk end 0,01 ml gjorde. Perspektivering. Det giver rimelig god mening, at mere enzym omdanner den samme mængde substrat, altså mælk, hurtigere end en mindre mængde enzym. For så ligesom flere arbejdere, som arbejder på det samme projekt. De molekyler, som mælken er lavet af, passer jo også perfekt til ostløberen, så vil det enzymet jo ikke skulle lede efter molekylet for at omdanne det til ost.